institutdirektør på DTU's Institut for Matematik og Computer Science. Og så er jeg også professor i billedanalyse. Og den her lidt kryptiske titel, der står på sliden i dag, dækker over, og jeg vil fortælle jer lidt om billedanalyse. Hvor vi er i dag med billedanalyse, hvad vi kan inden for forskellige aspekter af det. Så der er jo kommet avanceret billedanalyse ud i devices, der er tæt på os. De sidste 15 år har der været algoritmer, der hurtigt og stort set korrekt kan finde ansigterne i vores billeder. Og i dag kan vi også få et ret godt bud på, hvem af vores kontakter det er, der er i de her fotografier. Og state of the art på det der med at genkende ting, ligesom mennesker gør i billeder, det er noget af det, vi ser på den her slide. Man viser et billede som det her, og får at vide, a woman is throwing a frisbee in a park. Identificeret de vigtigste ting, der er i billedet, og hvad det er for en handling, der foregår. Den slags ting kan computeren, billedanalysen, automatisk levere i dag. Og det skyldes sådan set tre ting. Der er nogle gamle algoritmer, vi har taget op, samfundet har taget op igen, som nu lige pludselig er blevet relevante, fordi computerne kan eksekvere dem hurtigt nok. Det er blandt andet nogle som dem her, som hedder Convolutional Neural Networks, og som også bliver kaldt Deep Learning-metoder. Så det er et meget vigtigt aspekt. Et andet meget vigtigt aspekt, det er, at der er store databaser tilgængelige. Det her, det er sådan en forskningsdatabase, der indeholder 14 millioner billeder, og den er annoteret op mod en engelsk ordbog. Så for hvert eneste navneord i ordbogen findes der 1000 billeder af den ting i databasen. Så det har selvfølgelig været et stort arbejde, men det gør bare, at alle har mulighed for at lave algoritmer, der kan genkende ansigter, blomster, biler, stole og bruge det til det formål, de nu har. Og den tredje ting, det er, at vi virkelig har accelereret på det der med at stå på skuldrene af hinanden med hensyn til software. Software bliver delt. Selv de store firmaer som Google lægger deres biblioteker, i det her tilfælde det bibliotek, der hedder TensorFlow, ud, sådan at alle kan bruge det. Og udsigten bliver jo nu engang større, når man står på skuldrene af hinanden, end når man står på tæerne af hinanden. Så det har virkelig sat gang i det her felt. Vi har i det her felt traditionelt haft det svært ved at give en intuition om, hvad det er, der er svært, og hvad det er, der er let. Der var en vittighedstegning i sådan et fagblad for nogle år siden, hvor der kommer en hen til sin datalog og siger, kan du lave mig en app, der kan sige, om det her billede er fotograferet i en nationalpark? Og svaret er, giv mig 10 minutter. Jeg krydsrefererer bare billedets metadata med en geografisk database over nationalparker, og så har du svaret. Og så siger han, kan du så også sige til mig, om der er en fugl i billedet? Og svaret er, giv mig 5 år og et forskningsprojekt. Så det er 5 år siden. I dag vil jeg faktisk sige, at udviklingen er sådan, at lige præcis det andet spørgsmål der, det vil jeg kunne give til en bachelorstuderende i et 3-års projekt, og så kunne de kvæg de ting, jeg fortalte om før, faktisk lave en løsning, der sagde, om der var en fugl i et billede eller ej. Så det flytter sig hele tiden. Så det, jeg har talt om her, det er jo det der med at kunne reproducere, hvad mennesker kan i forhold til billeder. Typisk genkende ting, selvom de er set lidt fra forskellige vinkler, under lidt forskellige lysforhold, i forskellige størrelser og sådan noget der. Men billedanalyse og kameraer kan jo også blive brugt til meget præcise måleinstrumenter. Og så kommer vi lidt over i en anden business. Der vil jeg så lige vise 3 eksempler på, hvad vi kan i dag. Så det første, det drejer sig om det her problem med, når vi putter mennesker ind i hospitalscannere og beder dem ligge stille, fordi vi skal tage et billede, der tager 10 minutter eller en halv time at optage. Og her så, det kan man ikke.
Det er sådan set rigtig ubehageligt at ligge inde i sådan en scanner, der er støj, og måske har man det i virkeligheden ikke særlig godt, når man er i den situation. Man har måske en sygdom i virkeligheden, så det at ligge fuldstændig stille er besværligt. Og det betyder, at de billeder, der kommer ud af hospitalscanneren, bliver dårlig kvalitet. Man kunne kompensere det ved at måle folks bevægelser, og det er det, det her drejer sig om. Så her er lavet et kamerasystem, som er placeret heroppe. Der består et kamera og en lysprojektor, og når projektoren projicerer et mønster ned på ansigtet, man ser det forvrængede mønster i kameraet, så kan man rekonstruere ansigtets overflade, og så kan man se, hvordan det har bevæget sig over tid. Det er selvfølgelig ikke rart at blive lyst ind i hovedet på den måde der, så der er lavet en løsning, hvor man bruger infrarødt lys, og så mærker man det jo ikke. Alternative metoder monterer sådan nogle dimser på hovedet på forskellige måder, og så bruger et andet kamerasystem til at tracke det. De er svære til at få til at sidde ordentligt fast. Så vores kolleger på Yale University, da de skulle lave et forsøg, så var det her, hvad de følte sig nødsaget til at gøre, for at få spændt dimsen fast på hovedet. Og det er klart jo ikke en acceptabel løsning, når man har med patienter at gøre. Så derfor tror vi, at vores system har en fremtid for sig. Og her er så et eksempel på, hvordan man kan aftaste overfladen af ansigtet med sådan et kamerasystem 10 gange i sekundet. Og hvordan man så kan matche den overflade op mod en referenceoverflade, man har optaget i starten. Og det kan vi så gøre ned til en præcision på en tiendedel millimeter, som ligger altså væsentligt under hospitalsscannerens opløsning. Og det her kan man jo forestille sig brugt i alle mulige andre sammenhænge også. Der er lige et eksempel på her, hvordan de rekonstruerede medicinske billeder kan komme til at se ud uden bevægelseskorrektion og med bevægelseskorrektion, hvor strukturerne lige pludselig står skarpere, end de gjorde heroppe. Det er så det, der hedder en PET-scanner her. Der kan man sagtens have elektronik tæt på. Hvis man går over til MR-scanner, som der er mange flere af, så er der så stærke magnetfelter, at man jo ikke kan sætte elektronikken ind i. Så vil den begynde at flyve rundt, og under andre omstændigheder kan man så ikke stole på det, der kommer ud af instrumenterne. Men vi har lavet en løsning, hvor optikken bliver placeret her, og lyset så ledes gennem lysledere hen i en til elektronikken, som sidder i et Faraday-bur henne, så er skærmet for magnetfeltet. Det er forskning, vi lavede omkring 2010, som så er fortsat og produktmodnet, og i dag er der en virksomhed, der har et produkt en dansk virksomhed, der har et produkt på markedet i år til det her. Noget, som også er interessant, det er at kigge ind i materialer. Materialer bruger vi i alle mulige sammenhænge, og eksemplet her, det er de materialer, man bruger til brændselceller, hvor der er en forventning om, at vi også kan få et industrieventyr inden for det i Danmark. Og nu skal jeg ikke, og det ved jeg sådan set ikke så meget om, men inde i brændselceller sker der kemiske processer, og der er for eksempel her et eksempel på, at oxygenioner bevæger sig gennem den gule fase, bliver mødt af brintmolekyler her, og så i den der faseovergang sker der en katalyse, der giver noget vanddamp, og så en fri elektron, som bevæger sig ud af den grønne fase der. Og så har man en kemisk reaktion, der giver anledning til en strøm. Og det er jo det, der er princippet i en brændselscelle. Og så er det meget interessant, om der faktisk findes sådan nogle punkter her, hvor oxygenmolekylerne, atomerne, kan komme fra den ene side, hvor vandet kan slippe ud, hvor brinten kan komme ind, og elektronerne også kan slippe ud. Og det er noget med den indre struktur af de her materialer, og dem kan man så tage billeder af. For eksempel i sådan nogle store anlæg her, som er ved at blive bygget i Sverige. Der er en synkrotron heroppe, den står der allerede. Og så er der et stort neutronanlæg her, som er ved at blive bygget. Der findes også laboratorieudstyr, der kan aftaste de her ting.
og så kan man få sådan nogle tredimensionelle billeder af de her blokke af katalysemateriale, finde ud af de forskellige faser. Det er porøsitetsfasen, der er fundet her. Og når man har den, så kan man så måle det perkolerende netværk, altså de baner, der forbinder top og bund i de forskellige faser her. Og man kan så tælle op, hvor mange af de her trefase overgange er der, og dermed sige noget om kvaliteten af den her, det materiale, der kan blive brugt til brændselceller. Materialer bliver brugt til alle mulige andre ting i en brændselceller. Store industrielle komponenter indeholder mange materialer, som skal have bestemte styrkeforhold. Så nogle vindmøllevinger er glasfiber forstærkede, og der kan man være interesseret i at se, om glasfiberne ligger rigtigt inde i det materialer der, og det kan man igen aftaste med 3D-billedanalyse. Og jeg får et bud på, hvor parallelt glasfibrene ligger, det er det, der er vist her, og eventuelt også, om der er nogen af dem, der er knækket undervejs, og dermed giver svagheder i vingen. Så der fik jeg dækket noget medicinsk, noget med materialer, og det sidste emne, jeg har vil bringe frem her, det er noget med fødevarer. En anden stor dansk branche, hvor billedanalyse kan blive brugt til kvalitets- og proceskontrol. Og det her, det er altså resultater, der kommer ud af et konsortie med de her partnere, der står her. Nogle teknologipartnere og nogle partnere, som sælger produkter inde på fødevareområdet, mejeri og en ingrediensvirksomhed. De systemer, vi har kigget på her, det er måske lettest at se heroppe, så nede i skålen her, der er der et mejeriprodukt, mælk, og det lyser vi så på med en laser heroverfra, og ser på det med et kamera heroppefra. Og den der lille laserplet, den ser forskellig ud, alt afhængig af, om det er en minimælk, eller en skummet mælk, eller om det er en yoghurt. Så dels afhænger den af, hvad fedt- og proteinindholdet er, og dels afhænger den af, om produktet er blevet fermenteret, altså om mælken er blevet lavet til yoghurt. Det, der sker der, det er, at proteinkugler forbinder sig i store netværk, og det giver altså anledning til en forskellig lysspredning, som vi kan aftaste heroppe på overfladen. Så det er vores laboratoriesystem her, og det er altså et system, som er taget ud i et af Arlas laboratorier og monteret på sådan en pumpe her, hvor vi så har pumpet mælk eller yoghurt rundt og observeret gennem et skueglas ind i den her proces. Og der kommer lidt fysik her. Når man lyser ned i en mælk, og lyset, fotonerne rammer små partikler, det kan være proteinpartikler eller fedtpartikler. Hvis partiklerne er meget små, så bliver lyset spredt isotropt i alle retninger. Hvis partiklerne er store, som fedtpartiklerne typisk er, så er der en anisotropi, og spredningen sker typisk fremad. Og det betyder, at hvis der er righed på små partikler, ja, så kan meget lys spredes direkte ud til siderne, eller måske direkte tilbage igen, så vi ser meget lys, der vender tilbage til overfladen. Hvis partiklerne er store, så spredes lyset fremad og dermed ned i produktet, og ikke så meget op til overfladen. Og det er det, der ligger til grund for de forskelle, vi kan se. Det afhænger af, hvilken bølgelængde man observerer med. Og hvis man observerer ved mange bølgelængder, der er sådan en tegning her af, hvordan en intensitetsprofil gennem laserpletten ser ud ved forskellige bølgelængder. Og det kan så aftastes eller omsættes til nogle af de her spredningskoefficienter. Og de spredningskoefficienter kan igen fortolkes som i forhold til partikelstørrelsesfordeling og mængde af fedt og protein. Så ud fra sådan en måling her, er vi i stand til at sige, at
Jamen, der er altså en proteinpartikelfordeling her. Det er det, der hedder casein, mælkeprotein, som ligger her med en partikeldiameter på 100 nanometer i gennemsnit. Og så er der en fordeling af fedtpartikler med en størrelse, der er 10 gange så stor. En af de fascinerende ting her, det er, at vi kigger på mælken med et kamera, hvor pixelstørrelsen er i mikrometerstørrelse, men vi udtaler os om noget, som er måske 10 gange mindre i kraft af, vi har en stærk model for det, vi observerer. Og der er så et eksempel her, der er kørt på nogle rigtige produkter. Så der er en mælk, det er den røde kurve, hvor vi har her protein, partikelfordelingen, størrelsesfordelingen ned i mælken, og så fedt, partikelfordelingen ned i mælken. Og så er der en yoghurt her, hvor der er sket det, at fermenteringen har gjort, at proteinet har klumpet sig sammen og givet yoghurten dens konsistens. Og det kan vi se ved, at de karakteristiske længdeafstande er blevet anderledes her på proteinet. Der er også sket noget med fedtet fra mælk til yoghurt, og det er fordi, at der i den her proces har været en homogenisering, så fedtpartiklerne er blevet lidt mindre. Og det her, det kan altså analyseres online på mejeriet, uden at være i kontakt med produktet, simpelthen ved at lyse på det og observere det lys, vi får tilbage. Og det er sådan set meget interessant, når man har med fødevarer at gøre, hvor man for alt i verden vil undgå kontaminationsrisiko og den slags. Så det var min sidste slide. Så jeg håber, jeg har givet et indblik i, hvad state of the art er på billedanalyse. Både på det, der drejer sig om, når vi forsøger at reproducere, hvad vi mennesker kan gøre i forhold til at genkende ting, men også hvordan vi kan bruge de her teknologier industrielt som avancerede måleinstrumenter. Henrik? Ja, hvor lang tid tror du, der går inden, at vi vil se det i laboratoriet hos den private praktiserende læge? Altså spørgsmålet er, kommer de her ting, for eksempel det sidste, jeg talte om her, virkelig ud til lægerne, i for eksempel til blodprøveanalyser og den slags? Efter vores projekt her på Fødevare, der var nogle af teknologivirksomhederne, der jo har lavet produkter og bragt dem til markedet. Så der er produkter til mejeriindustrien og andre fødevareindustrier, de er der. Så der er i virkeligheden ikke så langt til, at man kunne gå over i andre brancher. Men vi rører ved en af de ting, som også kom op i det sidste foredrag, når vi taler om sundheds- og velfærdsteknologi, at der kan være en barriere for små virksomheder i at komme ind på det sundhedsteknologiske marked, fordi man har det her krav om at skulle dokumentere evidens og alle de regulatoriske krav, der er knyttet til at lave den slags produkter. Og det er måske nogle barriere, som trænger til at blive set på i Danmark. For netop når vi taler om sundhedsteknologiske branche, så er der jo et globalt ekspanderende marked, hvor danske virksomheder kunne komme ind og afsende deres produkter. Så i virkeligheden ved, at vi kunne få råd til som samfund at have verdens bedste sundhedssystem. Hvor mange gange har I brugt det til jeres julefrokost? Jeg har ikke brugt til julefrokosten. Jeg havde eksperimentet med på folkemødet på Bornholm i dag, og sad med et kopper med mælk og yoghurt og en lille laser, hvor man faktisk godt kan se de her effekter. Så det var faktisk rigtig sjovt. Det er godt. Tak.